Ved bækkenbunden, der har de sådan en kant. Der kan de godt samtidig ligge med hovedet og ikke lige kunne komme op over. Sådan der, man tager kanten ud. Jeg ved, du kan gøre det der. Igen. Det var godt. Nu bliver der lidt kortere imellem de gange, den prøver at få luft ned. Hvor du? Men det kræver jo, Susanne, at den kan synke. Nej. Nå, okay. Det går i trimhænderen måske. Okay. Kom så, lille skat. Kom så, du er alt for slap. Kom så. Åh, kom så. Pust ham. Jo, jo. Jeg har prøvet at trykke lidt. Ikke for mig, du ved, hvor forsigtigt det skal være, Susanne. Jeg har prøvet at trykke lidt på brystkassen. Se, han arbejder hele tiden. Hvorfor siger vi han? Fordi den er stor. Er det? Fordomme. Det tror jeg også, ja. Det er da ovenkøbet en, en lille dreng. Det er en dreng. Ja, det er så. Jeg har været nede flere gange. Prøv igen. Har du sådan en til at suge slim ud af munden, Susanne? Er det ikke den her? Jo. Så op med munden. Nu er det ikke mig, der lige blæde, vel? Vil du godt gøre, så holder jeg. Der sagde noget. Der sagde en god lyd. Nej, det var gummibolden, der sagde lyden. Nej, det var slimen. Altså, det var den der, der sagde en lille lyd. Kom så, min lille dreng. Du har et koldt hænder. Not very good. Gaber han igen. Lille mand. Lille. Kom, lille. Ja, men han sad også klemt så længe. Vil du prøve? Ja, et lille su. Du kunne meget lidt, ikke også? Det er som om, Susanne, han kan ikke helt få det igennem. Kan du se det? Han gaber og laver en hernede, men det virker ikke som, han siger, vel? Prøv nu, lille skat. Vil du ikke prøve? Ja, når du gør det der, så vent indtil han er det. Det er ikke som om, hun lader sig på skidt. Nej, det gør den. Det er så irriterende. Det er jo godt, Maxi. Jeg er mere ro på den her. Det er, når hun går derom, så er hun selv, så skubber hun selv med sin egen krop. Du kan godt vel. Ja. Kom. Nu skal han ikke blive der, den her kamp. Nej. Nej, så kan jeg simpelthen ikke tage den. Ja, ind på maven. Jeg tager lige ned, fordi så kan de komme ind. Vi kan give ham til John frem der. Susanne. Jeg tror, du skal være sammen med Vodka. I grøn dåse. Jeg tror jeg. Sådan en her. Ja. Apple cider. Jeg elsker apple cider. Det tænkte jeg nok. Men der er jo procenter i. Mm-hmm. Ja, men ved du hvad, du er jo ikke gået endnu. Nej. Du ved godt, jeg er kun til whisky. Men. Ja,
kun ved udsøgte lejligheder. Jamen, jeg har whisky. Nej, hold op, Susanne. Hun har gået og blokket hele dagen, det har mormor slet ikke opdaget. Det er altså lidt underligt, det er ikke godt for hende. Jamen, mor, hun, altså, der er jo ikke noget med, at man skal være pjattet, vel? Så nej. Hun, og mor, hun siger, at jeg aldrig er færdig. Jeg spurgte, om hun ikke ville hoppe selv. Men det er så godt at have hende siden dernede. Ja, for de andre hunde. Ja, ja, det er det. Og hun havde da også ringet, hvis hun var ved at føde. Jeg tror, kan vores hunde ikke godt ikke høre... Ikke øjeblikkeligt, hvis der er... Ja, så er de trukket helt ud af. Men altså ved 8 uger, 9 uger, der kan du ikke forvente, at ørerne er... Nej, men jeg ved det ikke, det er bare et gæt. Men ja, et eller andet deformitet skal altså, jeg tænker bare, når de bliver så gamle, så er det jo ikke en fejl fra begyndelsen af, vel? Nej. Altså, nej, det er den nemlig ikke. Begge valpe så er døde, ikke? Det er rigtig, rigtig underligt. Mhm. Altså, nu er der indtil videre 3,5 valp, John. Og der går hun rundt med ørerne stritten lige ud til hver side. Men de var op og stå. Og de har været op lige siden hun var 2 uger, tror jeg. Og jeg tænkte bare ved mig selv, der er et eller andet. Jeg tror, hun får svært ved at få ører op på normal maner. Jeg tror, hun vil få sådan nogle underlige, udadvendte ører. Så jeg. Hvorfor det gør så mange gode grunde lige i øjeblikket, vil jeg sige. Jeg er i hvert fald ikke forkølet, det ved jeg. Altså, er dine arme, der kommer hele tiden hen foran? Og... Undskyld. Græsserne. Jo, det var godt, Baksen. Du skal lige se her, Susanne. Skynd dig, inden hun når at hoppe op. Ja, de er ikke fine, de 6 små børn.